hviledag? Ja, det er pivgodt. Vi har været ude og flække den af her på en lille rulletur. Så vi lige kørt lidt hurtigt nedad og er ved at dø et par gange, men nu skal det jo være. Så det er pivgodt. Det er orden. Tak. Tobias Lund, er det godt med en hviledag? Ja, det er vildt dejligt efter to vildt hårde dage hernede i Spanien. Det er godt. Vejret er dejligt. Vi er på vej til Kaffestop i Moraya.